Vi har så lavet et parti, der hedder Fællespartiet, og vi går ind for en fælles verden, hvor alle hjælper med at kunne få det bedst muligt ud af den. Blandt andet ved alle vores fokusområder, integration, hvor vi så i Danmark vil fokusere på at få indvandrere ud i det lokale samfund og få dem integreret bedre end flere dage. De skal ikke bare placeres i boligblokke som i ghettoer og lignende, men de skal ud og blandes med rigtige danskere, som vi vil kalde det. Og en af vores andre mærkesager, det er miljø, hvor vi håber på, at der vil forske lidt mere inden for vedvarende energi og grøn energi, sådan så vi kan få det lidt mere ind i vores hverdag. Ja, og angående grøn energi, så har vi planer om at smide alle filmbroer væk fra Fyn og placere dem i udkants Danmark, langs Jyllands kyst, da der er stor behov for eller efterspørgsel efter arbejde langs vestkysten i Jylland. Derfor så har vi planer om at bruge hele Fyn som vindmøllepark, da det skal være vores måde at fremgå som en nation til at være nogle af de første i hele verden til at leve udelukkende på grøn energi. Og så hvis vi har noget overskud af grøn energi, så kunne vi sælge det, fordi vi kommer til at lave rigtig meget energi, når vi udvælger hele Fyn til det, så vil vi sælge det, og så faktisk også tjene på det. Stem Fællespartiet. Jeg har allerede stemt på Fællespartiet. Nu mangler vi kun 19.999 stemmer for at kunne stille op til det næste folketingsvalg.